Okay, så vil jeg lige prøve at forklare, hvordan man opretter en registrering, et tilmeldingssystem. Gå ned i tilføj, registrering. Laver vi en test her. Så er der nogle valgmuligheder nede. I det her tilfælde skal vi bruge 5. Så kalder vi dem i mandag, tirsdag, onsdag, torsdag og fredag. De studerende kan så vælge sig ind på de her dage, men på hvert plads, eller til hver dag, er der maks 20 pladser. Så det skriver lige ind her. 20. Kan så vælge, om personerne skal forklare deres valg, om de skal kunne se hinandens valg. Det tillader vi i det her tilfælde. Så lad os sige, at de maks skal kunne vælge 2. De kan også vælge, at der skal være en deadline. Og lad os sige, at de godt kan redigere deres valg. De kan jo fortryde. Obligatorisk, aktiv, ja, så kan vi få den at se. Og så siger vi gem. Som studerende vil det se sådan her ud. Den her, nu hedder den nye registreringer her. Kigger jeg ind på. Så jeg har ikke registreret mig nu, men det vil jeg da gøre. Jeg tager mandag og onsdag, og så kan vi se, så må jeg faktisk ikke vælge flere. Så er jeg nødt til at vælge fra, så vælger jeg igen. Det skulle lige være torsdag. Og bekræft registrering. Sådan.